Hej, jeg er Merete Stenner fra Røjlegård og Ridesikkerhed.dk. Drømmer du også om at kunne putte din hest i trailer og køre hvorhen du vil, når du vil, så kom med den 30. november, når jeg holder trailerforedrag her på Røjlegård. Du kan læse meget mere om foredraget linket her ved siden af. Jeg glæder mig rigtig meget til at se dig, og en stor del af foredraget kommer til at foregå som en praktisk demo, hvor vi kigger på forskellige måder at putte hest i trailer på, og forskellige måder at løse forskellige trailerproblemer, hvor vi bruger nogle af mine forskellige heste, der er på mange forskellige uddannelsestrin i forhold til at kunne gå i trailer. Jeg glæder mig rigtig meget til at se dig. Tak skal du have.